de må gerne gå frem. Må stadig gerne stop. Så skal du rejse højre. Den anden fod skal også frem foran den anden fod så. Ja, sådan der. Og så gør det samme igen, bare vend modsat. Nej. Oppe på. Bare hold foden oppe. Nu skal du lidt til højre. Ja, tak. Og jeg skal herover. Det er intet set overhovedet. Og så skal du være en mikrosmule med din højre fod til venstre. Præcis, og så skal du bare gå lige ud. Og stop. Det er længere tilbage. Stop. Og så skal du dreje til venstre. Med den ene fod. Ikke den fod. Den. Ja, og din højre fod skal godt foran den anden fod. Og nu skal den lidt længere til venstre. Din venstre fod skal også foran din højre fod. Ikke sådan der, ikke skævt. Bare lige foran. Præcis. Og gør det samme igen med den anden fod. Lidt længere tilbage. Tak. Bare lidt længere tilbage. Lidt længere. Nej, du skal være der. Bare være der. En anden sig gået. Du skal øse den. Og midt på dagen går det på 2 ben om aftenen på 3. Det er et menneske. Ja, det er rigtigt. Ting! Nej. Tak fordi du redde mig. Her får du en gave til dine koordinater. Det skal du... Og det skal øse den. Ja. Gå lidt tilbage. Gå lidt tilbage. Stop. Nu skal du dreje til venstre. Og ja, lidt mere til venstre med den fod. Lidt mere. Stop. Og så skal du bare tage den anden fod op i siden af. Nu skal du gå lidt længere frem. Lille. Stop. Og så skal du til højre. Og bare fordi der, så skal du tage din venstre fod sådan skråt op foran. Lidt længere frem. Lige der. Og så skal du tage din bagerste fod og sætte den i midten sådan, så at den peger mod venstre. Nej, ikke der. Ikke der, det er højre. Heller ikke der. Nu skal du tilbage. Jeg skal forklare det her. Din venstre fod starter med at klaske op ad din højre fod. Så den bliver totalt magisk. Okay. Højre fod. Og så skal du tage din højre fod op. Du skal have højre fod op til venstre. Præcis. Og så er du lidt længere fra. Stop. Du må ikke sætte foden ned. Shit. Og så skal du så, din venstre fod skal dreje til venstre. Venstre fod, venstre. Ja. Det er bare lidt svært at holde balancen. Venstre fod, venstre. Sådan der. Nej. Venstre fod, venstre. Venstre fod, venstre. Venstre fod, venstre. Venstre fod, venstre. Sådan, tak. Og så skal du tage din højre fod og sætte den sådan. Ikke helt lige frem, men sådan lidt skråt benet tommel. Hvorfor en vej? Soretog hedder det. Sådan, tak. Lige der. Nu skal du lige fjerne den bagfod. Hvorfor siger du det? Løft foden. Løft ikke foden. Det er ikke fod. Din højre. Højre fod. Højre fod. Okay, så skal du højre fod foran venstre fod. Tak. Og så skal du have din venstre fod sådan bastisk stilling. Ja, klask din ja, så der præcis. Og så skal du tage din højre, og så skal du dreje den sådan. Virkelig dreje. 90 grader til højre. Ja, tak for det. Den anden fod skal ikke med. Okay. Og så vil jeg gerne have din højre fod lidt længere frem. Men stadig også lidt til venstre. Højre! Og så skal du tage din
foran din højre fod. Op foran. Ja, så der. Og så skal du tage din højre fod op foran din venstre fod. Ja, så skal du lade det stå dernede. Ja, det ved jeg godt. Og så skal du dreje din her venstre. Så skal du dreje din venstre fod 90 grader. Så er det venstre. Det var venstre. Højre fod 90 grader. Tak. Og så skal du klaske din venstre fod op mod højre. Tak. Og så skal du ikke ud på følger noget med at se mig. Ja, så skal du give den. Og det er mig. Thank you. Nu må du gerne gå frem. Et stort skridt. Sådan. Den faktisk Det gjorde det. Sådan der, sådan. Flot. Ej, hvor er det flot. Nej, tiden er ikke. Skal vi klappe? Vi klapper. Alle sammen. Det må man godt klare af. Nej, det er Det er ikke dig, der. Det er 2-3 minutter.